Kan I prøve at se, hvad det er her for en? Æble. Ja, det er nemlig et æble. På engelsk hedder æble apple. Banan. Ja, og ved I hvad, på engelsk hedder en banan næsten den samme. Den hedder bare banana. Banana. Banana, ja. Banana. Ligesom. Så har vi den her. Hvad er det her for en på dansk? Ananas. Ananas. Og ved I hvad, den hedder altså bare faktisk noget helt mærkeligt. Den hedder pineapple. Pineapple. Ja, kan du sige pineapple? Prøv lige. Kan du? Super, Frode. Den lægger vi også lige her. Så nu har vi apple, banana og pineapple. Skal vi lige tage en til? Så kan vi godt lige have den lidt her. Det kan vi også godt. Vi tager dem her. Fordi dem elsker vi jo alle sammen, ikke? Det hedder jordbær. Og jordbær på engelsk, ikke? De hedder strawberry. Jo, Frode, kan du sige strawberry? Strawberry. Det er helt perfekt. Kan du sige strawberry? Strawberry. Det er flot. Så nu lægger vi den her. Ej, ved I hvad, vi bliver nødt til lige at tælle. 1, 2, 3, 4, 5. Vi er 5 børn, så skal vi lige have et hver. Vi tager den her også. Appelsin. Og den hedder faktisk den farve, den er. Men jeg er på appelsinbræt. Appelsinpresser? Okay. Det er nemlig rigtigt. Josefine har fat i noget. Den er orange, og den hedder orange på engelsk. Nå, nu er jeg og Bamse meget, meget spændte på. Han er spændt på at se hans briller. Om I kan huske, hvad de her ting er. Skal vi lige prøve dem sammen? Der var apple, banana, pineapple, strawberry og orange. Så, nu skal I bare høre. Nu siger jeg lige her på engelsk. Frode, can you give me apple? Apple, hvad var nu? Apple var. Can you give me apple? Kan du finde æblet? Så skal du give Bamsen æble. Ja. Så siger Bamsen, thank you. Nå, Josefine, can you give me banana? Thank you. Det var nemlig rigtigt. Nå, Emilie, can you give me strawberry? Skal vi se. Thank you. Nu gør vi lige lidt sådan, så det ikke bliver for nemt. Esmeralda, can you give me strawberry? Thank you. Hvad tror I thank you betyder? Det betyder tak. Præcis. Okay, Valdemar, can you give me pineapple? Pineapple. Thank you. Hey, hvor er I gode? Thank you. Hvad?